Thomas Daugaard, sammen med Jesper Hougaard, assisterende landstræner, rejser I til Asien her mere eller mindre hele januar for at spille henholdsvis Malaysia Masters, Indonesia Masters og Thailand Masters. Hvad er det for nogle uger og nogle udfordringer, I går imod nu? Med de to første turneringer, der er vi har jo spillet dem før mange gange, og man kan sige, forholdene i både Malaysia og Indonesien er hurtige haller med meget vind. Så man kan sige, vi er udfordret på, at man skal have hurtige fødder, og man skal være klar i catcheren, for man kan ikke stå og hælde derinde og løfte den. Og man kan sige, de andre år, hvor vi har spillet, der har singlespillerne bare på nogen en af siderne har svært ved bare at holde bolden indenfor. Så man kan sige, det er et højt aggressivt spil, man skal have for dagen for at kunne klare sig godt i Malaysia og Indonesien i hvert fald. Og hvordan har I så forberedt jer her hen over julen på netop det? Jamen, vi har blandt andet spillet med hurtigere bolde, så man har skåret lidt mere føling, end vi bare kan slå fuldt til, så man har skulle styre boldene mere, end vi gør normalt til træning. Og nu starter jeg op på tirsdag med Malaysia Masters. Et stykke tid efter, hvad skal man sige, din sidste turnering, spillerne har været ude i, og så er der måske nogen, der har haft lidt ferie her før jul. Hvad er ligesom hovedfokus, når I spiller Malaysia Masters? Nej, ikke hovedfokus. Vi kommer tilbage over, at de fleste har haft en rigtig god træningsperiode heroppe til jul. Det er kun Anders og Victor, der har været til Superserie-finalerne og holdt en lille smule ferie. De andre har også holdt nogle få dage, men de fleste har ligget rimelig hård træning og skulle stå ret skarpt nu her. Og for mange af spillerne går de også ind i en afgørende periode i OL-kvalen nu her, hvor er der nogen, der kæmper for kvalifikation, og der er nogen, der kæmper for deres seedninger stadigvæk. Så det er nogle vigtige turneringer at lægge over ud med.